Hej og velkommen til elektroniktest.dk. I dag skal vi se på nogle gamepads fra Speedlink af. Det er deres nye Strike FX gamepads, som findes i to udgaver. En der er trådløs og en der er ikke trådløs. Men for at I lige kan se hvad det er for nogle vi skal kigge på, så er det de her Strike FX USB. Det er den ikke trådløse. Og så har vi den anden Strike FX Wireless, og det er så den trådløse. Men skal vi få taget et kig på, hvad det er for nogen. Hvis vi tager den ikke trådløse først, pakker ud her. Så vil man i kassen, der finder du en CD med driver. Der ligger også en lille brugsanvisning til, hvordan du ledes den installerer den, og hvordan du ledes den fungerer med knapper osv. Og selvfølgelig så finder du også selve controlleren deri. Og det er den her lille sag her. Og der er en forholdsvis lang ledning på. Og i enden så er der selvfølgelig USB-stik til at sætte i computeren. Den fungerer rigtig godt. Og der er forskellige modes og så videre på den hernede i bunden. Der sidder en lille knap hernede. Utrolig lækker. Den minder meget om controlleren til PS3'eren. Og selvfølgelig også PS2. Så tager vi så et kig på den anden, som er trådløs. Jeg pakker den op her. Der finder du ligesom med den anden controller, der finder du også en driver CD til installation af driveren til. Som regel, i hvert fald med Windows 7, der finder den selv driveren der til. Udover det, så er der en brugsanvisning til os. Så du kan se, hvordan den fungerer, den skal tilsluttes og det ene og det andet. Men, det er der også med til den. Ser vi så, hvad der ellers følger med. Jamen, så er der selvfølgelig controlleren. Det siger jo sig selv. Ellers så bliver det lidt svært at sidde og game. Og der er også, så du kan tilslutte den til, når du skal lade. Der er ladekabel med også, så du kan sætte den til at lade. Og det er bare et lille mini-USB-kabel. Ud af det, så er der den her dongle med. Og der sidder sådan en lille hætte på, du bare lige kan pille af. Og så kommer der et lille USB-stik frem. Den sætter du så ellers i computeren, og så er der en lille diode hernede, der skal lyse rødt. Og ved du så trykker på den, der hedder Mode, her på controlleren, jamen så forbinder den til USB-donglen, og så er du ellers klar til at gå ind og spille. Du kan også ved at trykke på Mode, kan du vælge nogle forskellige modes, som det skal være Direct. Udover det, så er der nogle små dioder heromme bagi, der viser, når den er tilsluttet, de lyser konstant, når den er tilsluttet, og når den ikke er tilsluttet, så står den og blinker. Udover det, så vil du også kunne se, hvor meget strøm der er på controlleren. Så den virker som den anden control, eller den ikke trådløs controller, der virker den også og ligner meget PSO og PS3 controllerne. Den her, der er der også shocksystem i, sådan at du kan mærke vibrationerne, når du kører bil og det hele. Det fungerer rigtig, rigtig godt, og er faktisk egentlig fedt nok til at spille med, når du nu for eksempel sidder og spiller Dirt 3, og du kører galt og det, så kan du mærke det i controlleren. Det eneste, jeg godt kunne tænke mig, det var, at de her vibratorer og vibrationerne, de måske var lidt kraftigere, end de er. Men det er i hvert fald en ting, der kunne have været bedre. Udover det, jamen, så virker controlleren godt, og der er ikke nogen, altså responstiden er god derpå, der er ikke nogen lag eller noget latency på, det spiller bare. Og som vi kan se her senere, så har mig og kæresten siddet og spillet Dirt 3 sammen, hvor vi har prøvet begge controller, begge to, og de reagerer utrolig godt. Selv kæresten, som normalt ikke sidder og spiller PC, men spiller PlayStation 3, hvor hun også bruger en controller lige, eller man til, stort set jo. Hun synes faktisk, de reagerer rigtig godt, og de er gode at holde ved. Man slipper, at de glider ikke rundt i hånden, men den sidder rigtig godt med dem. Men det kan I se nede i hjørnet, der filmer nede, så vil I kunne se, når vi sidder og spiller, og lige kommer med en lille konklusion til sidst. Så, men følg med!
Det er faktisk lækkert, det her. Hvis man går for mig at styre bilen. Ja, det plejer at hjælpe. Men man kan se, at man reagerer også ordentligt ved dig. Det er bare dig, der ikke reagerer ordentligt i forhold til tasterne. Ja, vi skal se, om vi kan finde ud af, om vi kan få en lastbil ind i spillet, i stedet for, at den kører ikke så hurtigt. Det er sjovt. Så prøver vi lige at bytte controller, sådan at Anita, hun sidder med den trådløs, og jeg sidder med den, der er trådet. Nu må vi se, om det går bedre den her gang. Get it rolling! Ja, den er også bygget på en anden måde. Der er, jeg sidder og taster lidt anderledes. Der er ikke den der flap ud her på den her. Nu må vi se, om det hjælper mig. Eller? Så jeg er jo nederst. Ja. Jeg ser nu, for du lov at starte, fordi jeg er vant før. Så venter vi bare på den sidste. Så kan vi jo lige nyde et glas kold cola og ryge en smøg imens. Skål. Og vi venter stadig. Så kører du en galt igen. Nu nærmer hun sig faktisk mål. Så fik vi afprøvet de to nye controller fra Speedlink af. Den trådløse og den ikke trådløse. Utrolig fede controller. Og der er altså... De reagerer, som de skal, og det er nemt at installere. Der er slet ikke noget at komme efter der. Men I skulle tage og prøve dem selv. Det er ligesom at sidde og spille Xbox eller PlayStation, og de reagerer utrolig godt. Jeg vil nok vælge den, der er trådløs, fordi
det er altså lidt nemmere end at have alle de der kabler, der hænger og dingler over det hele, men er man mere til, at der er kabel på controlleren, jamen så vælger man selvfølgelig den. Men den trådløse, den fungerer altså lige så godt, og den holder strømmen rigtig godt. Den her har jeg brugt i 3-4 timer nu, og den er stadigvæk fuldt med strøm på. Så, men det smager behag. Men Speedlink Strike FX, trådløs og med kabel. Boom!